Hej, jeg hedder Mogens. Jeg er medlem af bestyrelsen i Fårefelt Spejderklub, og vi har lavet en ansøgning om et tilskud til en ny terrasse og et nyt bålsted. Som I kan se, så er vores terrasse her faktisk fuldstændig udrangeret. Vi har haft en del hærværk herovre i området, og det har ikke gjort det bedre. Det vi godt kunne tænke os, det var med hensyn til terrassen, det var at få fjernet alle stenene heroppe, og så få nogle granitskærver ned i, og så lave en kant som afslutning herude, man kan sidde på, i en eller anden form for noget træsort. Og det regner vi med, at det måske løber op i en 5-6.000 kroner for terrasse med et trækant. Så har vi vores bålplads, som har set bedre dage. Der kunne vi godt tænke os at få lavet en mur rundt, hvor spejderne de kunne sidde på. Den kunne vi eventuelt lave i nogle betonblokke, og eventuelt med en kant for oven i træ, så man kan sidde rundt om bålet. Og inde i selve bålpladsen, rundt om den, der kunne vi også godt tænke os at få nogle granitskærver i der. Der har vi jo græs i øjeblikket, og det er ikke så nemt at holde.